Ja, her har vi trænerne, der har sat os i gang i dag. Det er Sean. Målikonet. Jeg vender tilbage. Kom nu, Graven! Hvem vinder? Kom nu! Her er drengene til 3 km løb og lige slået pigerne. Fynbo tager en suveræne føring. Kan I få et smil? Her kommer de sidste. Gør løbet Lange! Kom jubelscene! Lange, kan jeg få et smil? Ja, så har Rasmus Hauge, chefen hernede. Nu skal jeg passe på, at Heilmann ikke hører det. Chefen hernede, efter Heilmann og company, sat drengene til at løbe. Vi kan se, at I spurgte nu, får en lille pause. Det er journalog, jeg ikke er med, fordi jeg er i bedste form her. Bedste form af alle drenge, så jeg burde egentlig være med. Men det skulle lige brække, der røg op i går, det er sgu ked af. Måske fordi jeg kysser med Hauges kone, men det vides ikke. Desværre så står vi i nutidens Danmark, hvor skinnebetændelse rammer mange unge. Kræftemund. Kræftemund. Hvordan har træningen været indtil videre? Inklusiv løb. Lækkert. Du kommer først jo. Ja. Er det godt? Og det er lækkert. Kan jeg lige få en high five? Det er min ben. Tak, Tango. Altså, må jeg se en fart? God stil. Må jeg se smil? Jeg tror ikke, Fred han gider i dag. Lange, må jeg se et smil? Tak, Lange. Her er drengene. Her kommer går i mål. Det er siden, hvor de kommer i mål på. Og skal skifte med deres partner. Så god stil går i. Godt, drenge. John, sidste mand. Nej. Så venter vi. De løber ikke så godt i dag, men nu venter vi. Så står du bare. Jeg står her og tager imod drengene, for nu skal de holde den fremover. Kamgaard, kan jeg få et smil? Dårlig stil. Der står ham den kommanderende over. Godt vest. Her står Krølle, han er heldig med, at han ikke skal ud løbe. Hvor man er Grete, hun gemmer sig. Den bedste kvinde i køkkenet. MC. God stil. Mathias Weyer, han gemmer sådan. Frederiksberg-drengen. Med de høje ambitioner hernede hos sine. Han er i gang. Trods løbet, så han ikke blev hans prioritet i dag. Drengene de får intro til stafet af Kasper Heilmann. Haugen plejer ikke at sige så meget. Ligesom i kampen, når vi skal have pep talk. Armbøjninger. Også kaldt den burpee, når man tager holdet med. Så ved de skal lave 3 burpees. Fortsæt hele vejen ned. Over volden. Så skal de bare give den gas. I kommer til at se deres løb lige om lidt. Eller stafet. De har lige fået at vide, at de skulle køre 3 uger hver. Jeg tror, han min tur. Forhåbentlig. Kom så. Jeg kommer først tilbage og sætter til på C-sted. Asmussen løber jo godt. Asmussen klarer det. Nu runder vi af for i dag. Stjernereporteren. Peter Falktoft. A.k.a. Mads Thomsen. Sammen med Berit Andersen siger tak for en god dag.